set, så vil jeg lige sige undskyld, fordi videoen ikke blev specielt lang, men vi troede, vi havde optaget mere, end vi egentlig havde. Men yes, jeg håber det går. Den bliver nok længere næste gang. Tusind tak for at I så med på den her video. Hvis I gerne vil have flere af sådan nogle her fodbold highlights, eller hvad vi kalder dem, så må I meget gerne smide et like. Så ses i næste video. Hej.